Og så skal Zuma have den. Og spiller han Zuma på det helt rigtige tidspunkt. Ligger sig en Zuma. Og så står han 1-0 til at blive København. Og stor, stor, stor forløsning for Simons Isse Zuma. Og så ind i strafferfeltet, og så mulighed for afslutning. Lige på omkring returbold. Der er mål. Og her er Hjalte Nørgaard, der hætter 2-0 ind her. Hjalte Nørgaard. Ja, og det er simpelthen for Sparke. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.